drenge som et par FCK-ambassadører med på en tur til Belgien her. Hvad er forventningerne? Jamen, de er tårnhøje. Jeg tror, vi får en del uprøvede spillere at se. Nej, mener du det? Ja, skal du ikke på banen? Nej, ja, jeg skal ikke på banen. Nej. Han er ret uprøvet i FCK-sammenhæng. Så du tager kassen, eller hvad? Jeg tager kassen. Jeg fylder den godt ud, som man siger. Jeg spiller min gamle plads. Det er højre vinge. Hvis det hedder det stadigvæk. De ringer for Lister, for jeg har lavet en aftale med dem. Det er Ståle, der ringer her. Og sagde det der med... Han skriver mig en sms. Det der med kassen, det er slet ikke nogen dårlig idé. Så det bliver mig, der fylder den ud. Taktikken, den er tårnhøj. Og så bliver det en 3-0-sejr til FCK. Nej, vi er 2-1. Det mest spillede resultat. Jeg lukker ingen bolde ind. Du lukker en ind. Det gør du på straffe. 3-0. Okay, vi er lige ude i cockpit og siger hej til dem, der styrer flyet. Hvad så, gutter? Hvad så? Kan I holde mig beroligt eller hvad? Jo, det er roligt her. Fordi jeg er ikke så glad for at flyve. Ja, du ser da meget rolig ud, synes jeg. Ja, der har ikke været så mange problemer i dag. Heller ikke meget turbulens, hva'? Nej, jeg er ikke så glad for det. Men det ser flot ud, kan jeg se. Og vi skal sætte os der, for lige se, hvor mange ting. Hvordan kan jeg holde styr på alt det der, mand? Så I må gerne finde jeres plads. Det er orden. Rasmus, vi tænkte lidt at teste dine sportsjournalistiske evner. Ja. Er du frisk? Ja. Så får du mikrofonen. Okay. Så kan du stille et skarpt spørgsmål inden kampen, ikke? Kaptajn, må jeg stille dig et par spørgsmål? Se, der er noget at spille for. Ja. Ja. Og I går til den med fuld skrue. Jamen, det gør vi altid. Ja, går I ikke? Jo, jo. Ja. Det er nogle gode spørgsmål. Det er meget svært at være journalist. Skal vi lige prøve at starte op igen? Ja, en gang til. Helt op til, og så... Ja. Nu træder jeg i karakter. Ja, nu er jeg varmet op. Nu er jeg varmet op. Ja, så er vi i Brygge. Det bliver skide godt, ikke? Jo, det bliver rigtig godt. Vi går ind og giver den hele armen. Hele armen. Ja, og hvordan sidder håret i dag? Det kommer til at sidde bedre. Det gør det. Skal vi aftale det? Og i morgen sidder det helt perfekt. I morgen er det med lak og... spyt. Og jeg kommer og spytter dig i håret. Inden kampen. Skide godt. Vi forventer rigtig meget af det her. Tilbage til studiet. Thomas, var det bedre spørgsmål, end du er vant til her? Ja, meget. Landet i Brygge, sidste flyvetur, udebanetur med drengene. Hvordan har man det? Jamen, fint. Der er en godt humør, og vi glæder os. Det bliver en fin kamp. Og har du fået tørret de der tårer i øjenkrogen væk, så du er klar i morgen? Ja, det var krokodiltår. Right. Ja.